10 frivillige danskere skal medvirke i et eksperiment. 5 af dem har en psykiatrisk diagnose. Det bliver sjovt. Jeg er lidt nervøs. Det er lige lovligt grænseoverskridende, men det tager vi med. 3 eksperter følger dem i en uge. Hun har det ikke helt godt, i hvert fald. Nej, hun har det ikke. Men hun griner af det, ikke? Jo. Spørgsmålet er nu, om de kan udpege, hvem der er hvem. Jeg tror, du på et tidspunkt er blevet diagnosticeret. Men jo depressiv. OCD. Skizofreni. Gal eller normal. Mandag kl. 20 på DR1.